Jamen, her er der papir, og her er der en chuser. Rød, please. Jeg har ikke sådan noget. Okay. It's short. Hej, Else. Velkommen til min YouTube-kanal. Hej, alle sammen. Velkommen til den her video. Jeg skal lige have min telefon. Hello. We are ready. Ready to go. Are ready to play. Play. Hej, alle sammen. Velkommen til den her video. Der skal vi lave... Gæt Almas spørgsmål et eller andet. Kender, hvem altså, det kender mig bedst? Hvem kender Alma bedst? Ja. Ja. Taberen skal ud i sneen og rulle sig i sneen. Nøgen. Ej, nej. Nøgen. Jeg stiller et spørgsmål, og så skal de skrive ned på sine papirer her. Yes, sir. Svar, og så siger jeg 3, 2 og 1, og så vender de papiret. Og så siger de jeres svar, og så siger jeg den, der er rigtig. Flot forklaret. Ja, tak. Er klar? Yes. Yes, sir. Okay, spørgsmål 1. Spørgsmål 1. Spørgsmål 1. Spørgsmål 1. Hvad er min livret? Din... Nå, no, nej. Nej, jo. Nå, no, jo. Er I klar? Ja. 3 og 2 og 1. Nachos. Kage. Det er faktisk ikke så rigtigt, jo. Nej, jeg havde egentlig skrevet taco. Der er intet, der kan slå kære, der er intet, der kan slå nachos. Og der er heller ikke noget, der kan slå taco. Så 2-1 point hver? Ja. Okay. Er I klar til næste spørgsmål? Til toeren. Spørgsmål! To! Sådan, hvilket ord siger jeg rigtig tit? Sådan alt for tit. Må jeg sige det? Harry Styles. Stop så. Jeg har skrevet sådan der. Sådan der virkelig meget. Men Harry Styles, det siger du også meget. Sådan der. Jamen Harry Styles. Styles. Man kan ikke være sammen med Alma, uden at der bliver nævnt Harry Styles. Så jeg vil sige, at jeg får et point. Stop så. Stop så. Se. Så får de begge to point igen? Ja. De får minus point. 0-0 igen. Bum. 0-0 fair nok. Spørgsmål 3. Sidst tilbage, skal rulle i sneen. Tak, okay. Det var Mikkel, tror jeg. Hvad? Jeg kom først. Hvad er min yndlingsmonster? Monster energidrik, ikke? Monster energidrik. Når sådan en, når. Sådan en, man drikker. Ja. Ikke sådan en monster, aldrig krydser ved sig. 3, 2, 1. Blå monster. Den pinke. Sådan, så. Ja! Ja! 4! Ja! Ja! Okay, hvad? Personal 4! Okay, hvad er mine insecurities? Der bager. Sådan usikker. Usikkerheder. Ja. Sådan hvis jeg sådan sidder. Ja, hvad skal det sige? Det er kropdelen. Du ved sådan, jeg kan ikke så godt lide min krop, et eller andet. Jeg ikke kan lide ved mig selv. Ej, okay, så skal jeg måske ikke skrive det her. 3, 2, 1. Ja, jeg sagde også din tør. Nej, jeg kiggede ikke. Jeg lover. Det er mine fødder. Ja, fødder. Ja, fødder. Tak. Og har de fået den rigtige? Ja. Ja, tak. Spørgsmål 5. Hvornår fik jeg mit første kys? Ej, det er faktisk lidt, hvis jeg snakker. Er det sådan en rigtig kys, eller sådan en børnehave sådan en kys? Rigtig kys. Åh, ja, okay. 3, 2, 1, go! December, det var den 20. Viber, vil du ikke lige være stået og vise din oktober, den du har skrevet helt ind til kameraet? Du har skrevet. Her står der oktober. Nice. 2020. Det var forkert. Det var januar. September. Ej, hvad? Mikbog fører stadig. Fuck! Spørgsmål 6. Eller andet. Very nice. Ej, og go. Og go, go. Er jeg højre eller venstre håndet? 3, 2 og 1. Du er højre. Begge. Du er højre. Højre. Åh, det var Mikkel! Jack! Jeg skal nok få dig i sneen, mand. Det kan jeg lige så godt sige. Jeg skal få dig i sneen. Sygt comeback. Jeg skal nok få dig i sneen. Jeg får dig i sneen. Spørgsmål. 7! Nej, nu skal det blive sådan der uhyggeligt, er det okay? Sæt dum ud. Ja. Kan du sådan der putte mørke ind? Hvad er jeg bange for? Skotter. Jeg ved godt, hvad svaret er. Det ved I også. Hvad er du bange for? Hvad er jeg bange for? Starter med M. Seriøst. M-A.
Så sletter kan jeg bare høre, hvor det sletter. Nej. A. Ej, det er jo 27. Nej, 40. S. M-A-S. Mads. Nej, nu synes jeg, du lige skal tige stille. Ah! 2, 1. Masker. Mo. Har du skrevet massage? Jeg er bange for massage. Det er maskotter. Ej, så... Og så er Mikkel tættes på. Skal vi tak. Sige det? Tak. Spørgsmål. 8. Hvis jeg får en pige, hvad skal hun så hedde? Det ved jeg. 100. Jeg siger det hele tiden. Ved du hovedet, hvad du er i gang med at skrive? Tænk på Alma og tænk sådan lidt funky. Funky. En starter med F, den anden starter med D. Ja. Yeah. Er det rigtigt? Mm. Ja, min. Fuck dig. 3, 2, 1, nu! Du skal lige ind og fasse. Dora. Fanta. Okay, jeg tænker, du bedømmer, hvem du helst vil kalde. Hvad du helst vil kalde dine børn? Dora og Fanta, eller Dora, hvad du kalder dem? Dora, hvem er Fasse og Discoline? Discoline. Nå, må jeg sige det? Ja. Fe mm. og Dyne. Fe og Dyne. Hvordan fanden skulle I nogensinde? Du har aldrig sagt det til mig. Ja, jeg siger du det. Du har sagt det til mig. Godt, tramp lidt. Nu, ja. Spørgsmål 9. Hvad bestiller jeg på Mac'en? Ja, det ved jeg godt. Giv mig et stykke papir. Jeg er så glad for, at jeg godt ved det her. Den, der har tættest på, får et point. Skal vi sige det sådan? Ja. Skal vi lige tænke Renegade? Renegade. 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 Fuck, du har gode. Er I klar? 3, 2 og 1. Teambox. Stor teambox. Ja, stor teambox. miljø uden tops. Og sursødsovn. Stor teambox med cola og ketchup. Jeg sagde ketchup og cola. Han skrev ikke nogen. Han skrev uden tops. Jeg skrev også menu. Det er min kørte for. Jeg snakker ikke om sådan. Det er det synes fucking stort skæm. Nu har smålet 10. Si. Hvad er mit drømmejob? Jeg vil gerne sådan en der, hvor man bare tester. Og så har vi lige snakket. Han var der faktisk lidt. Ligesom, hvor du... Shhh, ikke sige det højt. Skriv det ned. Fuck, jeg ved, jeg skriv ved det, hvad du har sagt der. Skriv bare. 3, 2, 1, nu! Tegner, designer, iværksætter og tester mange penge for mig nemlig. Jeg skriver designer, tegner, dyrlæge. Hvad mener du med tester? Det er sådan en tester. Det er sådan en, der afprøver ting. Du laver sådan en, der laver. Du prøver ting af. Men hvad for nogle ting? Du tester film, og så skal du et eller andet bedømme eller sådan noget. Nej. For Netflix. For Netflix, ja. Fuck, jeg går fedt. Fuck, jeg er syg, mand. Tillykke, Mikkel. Ja. Spørgsmål 11. Yeah. Hvad er mit fulde navn? Jeg tror, der lige er en, der ringer til mig. Jeg ved, at det er Alma. Fuck, hvor de irriterer mig, synes. Fordi du ved, hvor meget... Hun hedder noget på Insta. Ved du godt, hun hedder til mellemnavn? Ej, sejt. Han er lige tjekket. Nej, nej, har han. Nej. Fucking snyder, mand. Ud med ham i sneen. Prøv at se. Mm-hmm. Jeg ved ikke, hvad I snakker om. 3, 2, 1, nu. Alma Sofie Mæsgaard. Alma Mathilde. Nej! Fuck, det er rigtigt. Man, ingen mand. Jeg vidste det. Ja. Søg. Fuck, det er spillærligt. Fuck jer alle sammen. Jeg vidste det så meget. Alma Mathilde Ingemann Jørgensen. Ja, Ingemann. Spørgsmål 12. Okay, den her, den burde ikke være særlig svær, fordi det er basically alt. Nævn tre ting, som jeg er allergisk overfor. Jeg har allerede nævnt to ting sådan i løbet af den her video. Sejl. Oh, kat, Nord, fra Jorba. Og hvad skal du? Gardiner, pollen. Gardiner. Gardiner og skildpadder nødder. Pollen, ja. Og Jorba. Thijs har kat og hamster. Bum! Spørgsmål 13! Hvornår fik jeg menstruation? Det kan jeg huske. Altså, hvilken måned du gjorde det, eller hvad? Yes, I'm ready. 3, 2, 1, go! 22 sommer, juni. Ja, 22 sommer, ja. Juli. Juli, mener jeg også. Nej, men... Den får Mikkel. Yes! Hvorfor det? Fuck dig, jeg sommerferie. Jeg skal skrive måneder og år. Jeg kan ikke de der måneder. Okay, hvis Mikkel får den her rigtigt, så skal I begge to ud. Ja, der er jo lige sådan en her. Yes. Hvad er mit hemmelige talent? Åh nej. Du har sagt det tusind gange til mig. Nej, men jeg ved specifikt, som du har... Nej, jeg gider ikke give dig ledetråd.
Ja, der skal være helt ro i salen, hvis Muffa skal tænke. Okay, shhh. Hvad siger du? Hvad siger du? Nej, jeg skal sige, jeg skal sige din først. Nej. I skal vinde på samme tid. 3, 2, 1. Albuen. Albuen. Nej, nej. Men hvad er det med albuen? Det er det her. Nej, det er det der, du kan slikke din albuen. Også. Jamen det er også det der. Er det ikke også? Ej, det er jo faktisk, det er jo begge to ret. Ja, men det der, det er jo faktisk ikke et talent. Det er bare noget, der er galt med mig. Ja. Nej, men 100% han kigger på mig. Arm, nej, jeg tager da bare autografer. Hold jer til stille. I får begge to et point. Og hvem har så vundet? Vinderen er Mikro! Mikkel, den har det lige nu. Fuck, min trøje bliver våd efter det her. Hallo, han snød igennem hele spillet, mand. Ej, jeg bliver syg efter det her. 3, 2, 3, 2, 1 nu. Fuck. Hvad er det, Abba? Tak fordi I så med. Det var ekstremt hyggeligt. Husk at like og subscribe. Husk at like og subscribe. Og hvis gerne vil se mere, så like, subscribe. Og så ses vi i næste afsnit. Fuck mit liv.